We are live. Okay. I'll just do this. We balling with this one. That's right. Stupid lad. Hvad sker der for hos, der er alle bare? Jeg har stadig ikke vendt mig til det fucking ord. Spiller helvedes til brugen nede. Ah, jeg bliver flækket af. Oh bitch. Ha da. Og du har lavet low. Der er en assassin. Jeg tror. Nej, nu var det. Åh, jeg plejer at bruge. Oh shit. Alle de løber. Oh god. Dræb den sådan der. Ah, man. Charge. Altså, fik min lyd lige bedre. Ah shit, der er mange bagfra. Not for long. Sådan der, dwarf. Ja, fuck you. Healing Ward. Ward, bitch. Jeg healer lige. Ja, du hitter bare. Fik min lyd. Der er også healing lige her. Hov. Jeg har. Når du tager den. Jeg tænker Daniel har brug for den. Okay. Ja. Der skal mere til. 20 gange. Så taler jeg engelsk. Jeg er alt for god til at dø. Ja, det er faktisk en dansk stream. En dansk hvad? Stream. Undskyld. Au. Sådan, let's go. We up. Skal vi have en grimmage? Det synes jeg ikke. Nej, det giver for mindre liv. Ja. Og op. På. Ah, shit. Jeg blev lige ramt. Det var mig, der Nå, Nikolaj, hvis du rammer mig, så, så slår jeg hurtigere. Ja, hook rat. Den går åbenbart ikke efter mig. Træk i håndtaget. Træk i håndtaget, kong. Forkert håndtag! I som i bunden af gulvmordet. Nå, det gider jeg da ikke. Eller en gunner. Ravage starter lige her. Jeg tror, det ligger nede af rækken her. Altså, vi har lukket for vandet jo. Ja, det er for at tage den her grimmage. Hernede, drengen. Kom her, der er healing. Ah, shit. Ja. Gør mere, bare. Naughty. Sådan der. Der er noget her. Sådan der. Mit bord er så glattet, min mus måtte fucking være sådan, når jeg bevæger min mus. Der er en gas rat. Sorcerer død. Gas rat. Gas rat. The gas on. Ah, man. Jeg bliver slået højre og venstre. Oh fuck. Hvad der var? Der er for mange. Kom on, dog.
Kom on, Adak. Au, au, au. Jeg slår alt for langsomt. Oh god, det gjorde ondt, det der. Ej. Vigtas. Sådan. Der er flere. Ej, ja. Let's go. Oh, damn. Jeg tror, vi skal den her vej, dreng. Fordi vi lukkede jo på vandet, så må det være den der åben hernede. Nej, nej. Det er den der Grimoire. Nå. Vi skal Var den i reach the vandet? tempo. Hvad sker på min mus nu? Der er faktisk noget herom. Oh shit, sorcerer. Der kommer nogen ved mig. Jeg dækker bagfra. Jeg blev lige ramt bagfra. Ja, det er det, jeg forsøger at forsvare. Au. Nej, hvor fanden kommer alle de her fra? Oh fuck. Sådan er Ratting Gunner er død. Der er flere. Den omringet. Hvor kommer de alle sammen fra? Hvor er du, Frederik? Altså, jeg er i hjørnet her. Og flækker dem. Jeg er næsten ved at dø her. Åh. Jeg er næsten færdig, Frederik. Hvad helst til at min bror? Rissing. Der er en cash warrior, er der ikke? Nå, der er der ikke. Det er bare en sorcerer. Jeg synes, vi skal lave en tactical. Nej, jo. Nej, det er for sent nu. Big boy. Jeg har en bombe her. Map. Skal du ikke sige en... Ja, Ja, jeg glemte, hvad jeg ville sige. Jeg smider bomben I en lufthavn. her. Ja, luft. Ah shit, det gjorde ondt. Ah shit. Jeg smider en bombe. Jeg forsøgte at... De brænder alle sammen. Ultimate, men jeg døde. Det ligger bare vrikker. Sorcerer sådan der. Den er Vi skal stor. væk nu. Kom væk. Bare ud. Ja, det er lidt svært, når de står og blokerer på døren. Nej, det gør jeg. Jeg er godt på dem. What? Hallo, jeg blev slået. Sorry. Løb. Nu så man blive med at bevæge sig. Hvilken vej er lige igen? Og Den her vej, han smadrer jo igennem væggen. Ja, sådan der. Oh, det er godt. What the? Dræb den der fucking gunslinger. Jeg forsøgte det, men jeg døde. Hvordan fuck døde du? Jeg blev skudt af Ratting Gunner. Oh my god, man. 4 gange i hovedet. Ej, nej. Gå nu væk. Kom nu. Løb. Jamen, det kan jeg ikke. Det er altid mig, der skal fucking have liv til sidst. Au. Selvfølgelig altså den er sidste i live. Au. Den der kan tage mere damage. Men prøv at se, der Nej, jeg er tre ikke. af de der... Der er 2 af de der
store nogen, der med armor over det hele. Altså, jeg kan ikke penetrere dem med min bue. Jamen, hvorfor løber du ikke bare væk så? Der står, altså der er den der hegn der, og så står de alle sammen lige i den hul der. Jeg kan ikke gå passere dem, det er en mur jo. Men Ja, men kan du ikke dodge? Vi fik town point. hvordan skal man dodge, når du kan Brug ikke engang space. komme igennem dem, Frederik? Du kan bruge space. Jeg ved godt, man kan dodge og alt det der, Ja. men det gør lidt skrammel, når du ikke kan dodge igennem folk jo. Du kan ikke løbe igennem folk. Kan du ikke sådan, kan du ikke slå dem så? Eller hvad er det Det sådan? er armor. Nej, jeg mener det her. Så ding, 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 og så dør jeg. Når jeg snakker om højre klik og så venstre klik. Det der. Hvor man skubber. Ja. Ja, det tænkte jeg ikke over, fordi altså, jeg føler altså, at jeg bare bliver stukket i ryggen, hvis jeg ikke gør. Hvis jeg gør det her, så bliver jeg bare stukket i ryggen. Åh. Ja. Should have set out earlier. You know, the village's chances are slim. If we must venture into Drakenfeld itself, Lola spoke of a map we might. Speedrun. Ah, shit. Hjælp. Fik den. Mit bedste. Sådan. Ja, vi speedrunner. Flere. Så mange af dem her. Fuck. Jeg løber den her vej rundt, så jeg kan Pisseirriterende, nå. så jeg kan få fat i nogle af de her biler. Okay. Kigger lige herovre. Healing. Hvor klart. Kom, vi kan gå den her vej. Noget der. Der var en bil ting. Kom. Stopper. Vi skal... Bare tage hoppet. Eller... Hvordan fanden har jeg lavet taget så meget skade? Huh? Der er noget af dem, der slår så hurtigt. Poison rat her. Jeg har den. Nå. Dead and not alive. Dead or alive. Nu er Ratning gunner. Oh shit. Jeg kommer til jer nu. Ah, goddammit, jeg er stuck et eller andet sted. Jeg er nødt til at lige kæmpe stand and fight her. Der kommer virkelig mange bagfra. Hold dem lige tilbage, så bruger jeg min flammekaster. En fucking sorcerer eller en stor. Ja. Dammit. Nu er den død. Nice. Fucking. Hvad? Oh fuck. Jeg bliver kidnappet den her med leech der ting, der sorcerer. Oh fuck. Og så i blik, så bliver jeg bare angrebet fra uden. Altså, det er altid bagfra. Jeg holder den dernede. Oh shit, blue blood. Det er altid fucking bagfra, jeg bliver stabbet. Jeg tror ikke vi kommer derhen. Det er aldrig Nå, ja. foran. Ja, Nikolaj er Jeg er død. død. Nå, men så kan du i mindst få noget mere liv. Når Ja, du men der spawner er to igen. healing potions derovre, Frederik. Ah, jeg har allerede en healing potion. Har I glemt dem altså? Hvor? De der to healing potions, jeg snakker om. Jeg tror ikke engang, vi har brug for dem. Nå, jeg tror, jeg giver min til dig. Dagen er her. Fordi jeg kan ikke give den til dig. Nå, det kan Jeg har en medical surprise. Nå, jeg gav den bare til Victor så. Der kommer mange nu. Du boss.
Ja, vi skal hen og sætte... shit. Oh, flamethrower bag mig. Ah, Oh god. Rollen. au. Jeg går ind og sætter dig fri, Nikolaj. Nu går små skade. Nej, fuck. Nå, det er rigtigt. Så kan vi kan ikke komme tilbage, så kan vi. Nej, det kan vi ikke. Så er vi nødt til at dræbe trolden først, ellers så skal I alle sammen komme herhen. Jeg tror, vi vil skubbe tilbage af den. Oh god, Der begynder at komme mange på mig nu. Hvad med den der? Jeg vil ind til dig, Nikolaj. Okay, jeg skal nok i hjørnet. Har der. Ikke væk. Au, mand. Fuck Victor. Ah, for helvede. Laver Jeg du var det? distraheret. Og så rescuede mig. Hvor er I? Hvad mener du? Hvordan kan du? Jeg blev befriet, og så nu bliver sprunget. Jeg kan ikke gøre noget, jeg kan ikke gøre noget, jeg kan ikke gøre noget. Hjælp, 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 hjælp. Brand. Jeg må dø. Det er det ikke. Var du ikke inde i spillet, eller hvad? Nej, jeg var lige distraheret med noget andet, og så det ser jeg, da jeg er tilbage igen, så er jeg åbenbart bliver befriet og bliver bestandet. Ja, det var det, jeg sagde. Hvor er det din skub sådan tilbage? Dræb den fucking sorcerer. Og hvor er den skide torture? Og jeg er død igen. Bruh. Jeg tror, Nice. tornadoen kommer. Så til at betale væk i halv sekunde før den spawn. Så smadrer den. For fuck's sake. Den level er så. Den her level er alt for svær, fordi vi er sådan centreret i et hul. Så Nikolaj, nu skal du kraftedeme i gang. Ja, jeg er opmærksom nu. Shit. Jeg tror lige, jeg laver lige tactical kill her. Bare lad mig dø. Nå, for fuck's sake, Victor. Nå, jeg attacker bare. Bare snap dig. Jeg bare skyd mig. Jeg er lige... Ja, når den er. Jeg smadrer den bare lige nu. Kom så. Smadrer mig. Dræb mig. Kom så. Jeg kan ikke se. Prøv lige vel med at dræbe den. Jeg skal lige dø Hvor er jeg? først. Jeg kan ikke se noget. Lad være med at slå Jeg den. nærmest midt. Ikke slå den. Ikke slå den. Pas Sådan. bag dig, Daniel. Jeg er død. Nu kan I Jeg er godt. død. Nice. Bare dø Daniel. Så tactical death. Nice. Det er huge, det der. Men altså, jeg blev ramt én gang, og prøv at se, hvor meget HP jeg Kom nu, gå nu videre, gå nu videre. Jeg venter til at se I her. Nej, vi kommer længere væk. 100. Vi kommer helt derhen. Se, Nå, helt ja. der. Excuse for wickedness rather than a real adversary. Fuck det. Ja, hver gang vi dør, så dør vi ikke. Det er bare tactical. Ja. Ja. So much death. Victor han burde egentlig også dø nu. Jeg har ingen Death is a ammunition. tool. Se, omvendt har det. Men ikke nok tager til jeg. at gide at bruge det på ham. Jeg har en healing roll, det fandt. Nå. Og jeg har også den her bombe her, jeg smider. Bomber glat. Sådan. Der kommer 100 p nogen her. Ja. Så videre. Hold mig bagfra, så brænder jeg dem alle sammen. Jo. Sådan. Nå, you fuckers.
Stormfront. Ja, kom. Ind i dem. Ej, jeg blev taget. Den er død. Nice. Oh my god, Victor. What the fuck? Hvor der det kommer. Så flæk dem. Jeg ser det er dem der. Nej, ikke vente til, hvor de smutter i gang. Au, mand. Det er så fast i hjørnet. Dræb de fucking... Der kommer ikke flere. Og De det er på mig, kom nu. Nice. Au, de fucking slår mig hele tiden. en der. Vi har kun én Sådan der. tilbage. Let's go. Så den her kammer er fucking OP. Og vent. Nå, pokker. Jeg skulle lige tage sige, at vi skulle vente til, så jeg kan recharge min... Hjælp, hjælp. Jeg får den. Nå, den er død. De er på mig. Gå mig tilbage igen. Kom nu. Så, incoming. Så lad mig gå tilbage. Det er Skub lidt mig svært. ind. Der er for mange. Jamen, jeg er alene her. Jeg har dræbt den. Endelig. Hjælp. Jeg forsøger mit bedste her. Med mine problemer. Au, mand. Fucking brænder dem så, mand. Jeg kommer nu. Jeg er ved at dø her. Jeg kan se det. Jeg kommer. Bollocks. Stormfront. Der. Ja, jeg har ikke min fly klar. Nå. Vent lige til min ability til at recharge. Bare skyd den. Skyd det svin. Sådan. Jeg risser. Der er en Chaos Warrior. Og den går efter mig. Og jeg er næsten død. Den er død. Nice. Det der våben, det er OP. Der er en mere. Siger hele tiden, you're next dwarf. Han takker det bare mig. En hårde. Prøv at holde dem, så jeg brænder dem. Der er en store for i nærheden. Ej, jeg faldt ned. Hvad er det på, Victor? Jeg så, der er en Storm tornado kommer bag jer. bagfra. Jeg vil så op nu. Jeg ved bare ikke, hvor den er. Der er han. Op ham. Jeg holder mig oppe. Jeg har healing. Og nu temporary health med det her. What? Jeg kom bagfra. Han der. Hvis I kan holde dem hen, så bruger jeg min flammekaster. Eller sådan der. Hvor er Daniel, når du er der? Shit, der er stadig mange. Jeg er farveblind nu. Sådan. Han er healing bort her, og jeg har den her. Den kan Daniel bare tage. Og der er også ammunition. Sådan der, jeg har lige healet Daniel. Nice. Let's go. Dårligt vejr. Assassin. Til at sige nu. Rattling gun. Han der. Jeg kan se Assassin. Dræb den armored rat. Sådan. Den er død. Haha. Han missede. Jeg bankede lige hans hoved af. Bagfra. Hej dem. Der Hvor er kom noget der. den? Aner det ikke. Ammunition. Og det. Den har jeg fuld igen. Der kommer vi snart til der, hvor vi skal fucking til bordet på statuen. Så er det sådan det sidste vi skal? Ja. Okay. Der er rapid start. Nice. Endnu en. Shit, der er meget. Har jeg allerede samlet 3 op nu?
Ja, det har vi. Vi kan køle dem her på statuen. Flot. Sådan der. Nå, Og her. du har lavet, ja, det er rigtigt. Nu får den fucking lorte dame. There's something old in this place, Lumberfoots. Det minder om den, vores egen base. Altså, den er grotterne i vores base. Altså. Ja, true. Healing. Ja, jeg tager bare en potion. Altså, jeg har ikke brug for Skal noget. jeg drikke den her? Victor, han Ja, skal heal tage. mig. Okay, så vi kan Victor den der. Medical supplies. Sådan der. Når han har... Når han har... Sådan, er vi klar? Nice. Nu kommer det. Vi skal finde hurtigt til de her statuer. Normally an amusing play on words. Ja. Og hvordan ser de ud? De lyser op, når vi finder dem. Sådan nemt. Nå, her. Nej. Her. Du skal hen og sætte den, Nikolaj. Ja. Når vi vil sætte den, så kommer der bare en hel masse. Vi finder de andre også. Ja. Vi skal blive sammen. Hurtigt åbne. Skal vi ikke? Okay, hvor er de andre? Der er rundt for at finde dem. Jamen, der kommer kaos. Den er død. Den ene af dem. Det ser ud til, det er den her vej. Eller hvad? Den anden død. Her kan vi i hvert fald godt lede. Der er et her. Der er en trappe, der går dybere ned her. Ja. Her, jeg fandt den. Der er hoved her. Hold Jeg mig. fandt også en. Der er en bagfra måske. Nej, okay, det er det ikke. Nå. Ah, pokker. Jeg har brug for hjælp hernede. Jeg er ved at dø. Der er sådan en af de grønne en der, og så en kaos. Gunner. Alting går galt. Hvordan kommer vi derned, når Victor kommer? Ja, så det, der er en trappe ned. Ja. Sådan der. Jeg satte en. Hjælp mig. Jeg er alene heroppe. Ja, det kan vi se. Der kom. Forsøg at komme op. Jeg kan ikke. Jeg forsøgte at komme op, Frederik. Okay, vi kommer. Okay, jeg overlevede. Jeg er i live, Ja, jeg kan se ham. Jeg har hovedet. Der er 2. Torture. Hvad, satte du hovedet på? Jeg har sat Skyder et. til mig. Der er mere her. Nice. Frederik, kom også. Ja. Vi har et Vi hoved skal... her. Mangler vi ikke et hoved mere? Ja, der er et hoved hernede. Nå. Der er en sorcerer. Okay, der Nå. kom. Hjælp. Hovedet op. Ja, fuck. Altså. Oh shit. Torturen fik mig. Ja, du bare blive sammen. Jeg kom ud af sådan et øjeblikkeligt teleportere sourcen hen til mig. Smadre dem. God, Victor er slået. Sådan. Altså, er alle døde? Basic, ja. Men den her sorceren, den kommer og ambusher en. Jeg blev sværmet af de her grønne rotter, de der du fik op. Ja. Haha, der er næsten ingen her nu. Nice. Ja. Jeg er clutchet. Pas du bag dig. Så hjælp. Jeg spawner ind, og så er der tusindvis. Altså. Ja, jeg har dig. Ja. Slå dem! Jeg flyder bare løs ind i horden her. Sådan der. Jeg forsøger at Ja, det gør du bare. Og der er en gunner. Jeg pusher den. Se. Hvor gør de her små lorte fucking ting så meget skade? Ej, jeg kan ikke komme helt tæt på. Jeg tager bare al den For skud. helvede. Hvorfor kommer de altid bagfra? Pas på grønt, Frederik. Hvad fuck? Ja, men ikke engang noget tid, de her fucking reagerer. De kommer bare lige pludselig bagfra, og så stabber en. Altså, hvorfor Hvad er det? Oh my god. Hvorfor spawner de også bag en? Jeg kan ikke gøre noget. Jeg lader være med at forsøge at rest. Nej. Befries.
Kom nu, kom nu, kom nu. Yes! Er han død? Ja. Det mener Det du der sker, når kraftedeme man ikke. forsøger at risk en halvdød person. Er det meningen, at skal komme så mange konstant? Kom nu, kom nu, kom nu. Men ikke så mange. Så. Clutch up. Nice. Hvorfor er der ingen friendly fire fra fjenderne? Hvad er det, jeg sidder fast på? Kom nu, kom nu. Hjælp mig. Hjælp mig nu, hjælp mig nu. Hjælp. Han er stuck. Jamen, Bare løb, i stedet for at forsøge at tanke det. jeg tænker Han alt. slænger bag mig. Fuck! Hvorfor spawner de bag en? Kan Victor ikke fucking hjælpe dig? Den fucking weakling. Jeg sidder fast med en mission. Og hvorfor er der så mange af de der stun-lokker der? Nu blev jeg også taget. Der er så Hvis mange af de Victor han stun-lokker. fucking dør nu. Jeg hader dem. Fuck dem der Packmaster. Altså de der Thermocans og Gatling Gunner, de er ikke noget problem. Kom Men nu, fucking Victor. dem, der kan stun-lokke en, hvis man ikke er assassin. Kom nu, Victor. Hvad er det, Victor han laver? Fucking idiot, Victor! Hvad er det, han laver?